Vi har fået en opgave med BS's bakke, hvor vi har fået at vide, at bakken er 380 meter lang, og vinklen er 7 grader. Så det første jeg gør, det er at lave bakken, og så sætte nogle værdier på, når jeg har lavet bakken. Det vi så kan se, det er, at højden den er 46,31. En anden måde man også skal finde på, er ved at bruge trigonometri. Der skal man tage 7 grader, fordi at vores vinkel er 7 grader, sinus, og så skal man gange det med hypotenusens længde, som er 380. Som vi kan se, så giver det præcis det samme her, som vi gjorde, da GeoGebra fandt den for os. Hvis vi også skal finde stigningsprocenten, så skal vi først finde højden, som vi allerede har fundet, og den er 46,31, divideret med den vandrette linje, som er 377,17. Og det sidste gange med 100. Det giver en stigningsprocent på 12,278.